あ、そういえば。It's my chin this, my chin this, my chin this, my chin this, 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 this. It's my spoon, my silver, it's spotty, I'm sorry. My say there. It's there, it's here. Why? Water. It's water, it's puffer fish. It's my spring, my silver. It's join my party, my say, my spring, my silver here. Is everyone can hear me? It's sorry, everyone. My spring, you share. Yeah, it's at the shop, it's after this, two stacks diamonds, it's hungry. I'm not, I'm Muslim, like Muslim, I'm so sorry, my take the TNT, and my seat, my dear, might have the TNT, but how, so. No. It should have, it's three and three there. It should have 1, 2, 3, or 1, 2, 3, 1, 2, 3 there. Okay. 1, 2, 3 there. 1, 2, 3. You should you turn this. You jump, my fly. What? You see this? It's mining here. Is mining go so long? Is mining is spawn? Yeah, is mining is spawn? My slit this. I am going to spawn. They are bang bang bang. My green plan. Let's go for this. My everyone stay my John him no. What? No, is everyone stay my John? I don't know my joining. Might not have joined server. Is everyone might say I'm joined this server? My sister server have 3, 5 stars. I might not can join the server, might not link my eye on the server, so yeah. So it might not mean so long, I mean small. I'm sorry everyone is not can restore me, my telling English. So I'm so sorry. Everyone can hear me, I don't know. Everyone say. Okay,
可以改的，答案都知道。So very small. No. Oh, you know, wasn't that? Take smaller. Vamos. My plan seems not. Wait, wow. What? Still not can see him. Nah. My, is my waking him up? My son, good deal? I can make good deal, yeah. Listen, good night, yes?
something like this. Man kan køre her. Man kan dra ham der, okay? Man kan... Nå, no, nu no, så jeg ikke se. Man kan lægge ham. Man kan lægge ham der. Guys, yes. Han gør der. Mig sagde good night. Yes. Mig sagde is reserve very not. Mig sagde der. Mig sagde... Mig sagde, mig tjek... Der. Mig tjek der. Mig tjek der. Mig tjek der. Yes, so man up is on this, is it not so why? That's all. It's your fucking song. Listen. Huh? No song. Not can put this to life. Okay, my can check there. My can check. Yep. My can check. There. Same waking up as this. Is them say very, very good. Come on. Okay. Everyone go there is praying to is this religion. Yes. You check the thought. Okay, this up. This. You check this. Everyone gør som I check. Alle sammen skal gøre som I tager. Okay. Everyone say there. Everyone stop there. It's not at the night. My still the zombie. Here. This. The zombie got there. My check so there. It's so crappy alive. No. Is this there? Is kid? Is zombie have this pie? Is there? Is zombie not? I go. Is zombie? Is you give my new zombie is speed? Okay, you take is religion. Is zombie have is speed? What you want? The zombie have the speed, its speed is very, very hard. It's really to have the speed, I'm not can the is villager. Villager have the speed, the zombie have the speed, it's villager is not good. Zombie good. Villager I'm doing what I want, yeah. No. Yep. Did you take this for villager? No. Did you take there? Yeah. Villager? Put it for the zombie? Put it for villager. Try not to go. It's villager. It's one. It's villager, it's one, I'm gonna go. It's poison! If it's hidden, if villager is go, it's something I can do. Would we villager? For hidden villager. What? Is take. Everyone check this, you just go there, you go there, you go there, there. Is everyone can see what? No. Is everyone can I fire?
Hvis everyone take is 15 style, take der, gå der. Drop. Hvis everyone can take this red nose fish. Og fisk der. You tap the fish. My tap the fish. My take my fish. Which fish is I? What? It's gonna take the rod, toes. It's dry. Hello! Oh, no, no. Hello! Okay. Why is you have to there? Is there? Why is nothing to do? Everyone's sleeping. Den kan ikke ødelægge noget, den kan ikke ødelægge noget, bare roligt. Ja, ja, lige nu. Den er ikke. Ja, der er et eller andet galt. Ellers skal vi lave dem ligesom, at jeg har lavet det med alt det andet, jeg har lavet med spawners. Det kan du bare gøre. Der kan jeg jo bare... Why is everyone? That's it, man. Hej. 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 Det er jo så lige for en anden party. Desværre. Hvorfor? Fordi... Hvorfor? Det er fordi, jeg godt kan også spille. Ark eller noget andre. Nej, okay. Men... jeg ved ikke, fordi jeg kan også godt at spille Minecraft med dig. Men jeg har fået installeret Minecraft i dag. Jeg ved, hvad jeg gør. Som, ja, det er fordi, jeg har sådan en time til at spille. Så spiller jeg med dem, og så når jeg kommer tilbage på æsken. Så spiller jeg Minecraft med dig. Okay. Ja. Ja. Vi ses. Ja, ses. Hello? Is everyone say hello? Hello?
Hallo? Why you come then? Where you come from? Well, it's out of here. It's my say where you come from. Where you come from? It's yes. Where you come from then? Why? Is you have the dog? Is that really English? Eller dansk eller sådan noget? English. You have the dog in your house, and you have everything in your house. My friend, are you English or Danish? Are you English eller dansk? Danish. Okay. Hvorfor taler du så ikke dansk? Fordi jeg gider. Nå. Hvis du siger, at jeg tager dansk, så er det okay. Hvorfor det irriterende at tale i dansk sprog? Okay. Jeg kan godt forstå. Det tog mig også en nævighed at få mig at tale engelsk. Hvad var det? Jeg lærte læse en fuld lyd i første klasse. Hvad? Jeg lærte det næsten alt sammen i første. Ah, hvad spiller du? Jeg spiller Just Cause 4. Is money? Ah, for helvede! Om jeg er vant til at tage engelsk nogle gange, når det... Hvad bruger du penge på? Hvad er det? Du kan godt lide at bande på dansk. Hva? Du kan da godt lide at bande på dansk. Bande? Nej. Jeg tog tennis, hvor jeg ikke må sige noget. Den begynder nu. Altså, du er lidt svær at høre på en mikrofon. Det er rimelig dårlig. Jeg sagde, everyone not is... Oh my god, du kan ikke huske det. Everyone, sådan alle sammen. Ja. Så sagde den. Hej.
Kan du betale din ven? Hvad? Kan du betale? Jeg har allerede. Bruger du også et kamera? Hvordan ved du det? Det kan man ikke. Jeg overlevede. Jeg hopper ned, og jeg bliver skudt og out. Hør, du skal ikke skyde mine venner. Kom op. Jeg undviger. Jeg ved, jeg får den. Jeg er god til at undvise dem her. Prøv at høre her. Den er, okay, den er ved at nakke mig. Au. Okay her. Du har sat glas dernede. Ah, okay, så var der noget i vandet. Au. Skal jeg hoppe ned i vandet? Jeg kommer til at hoppe på den kørte side igen. Det er altså meningen, vi skal overleve. Nå, du har fjernet vandet. Jo. Det what the fuck? Så man tænker, som dør. Åh. Oh. Okay. Så hvis jeg hopper lige ned her, så får jeg alle vores ting. Nej, okay. Og så er jeg bare stadig nu. Ikke nok. Min sag. Okay, så er det lige bag. Ja.
så er det morgen. No, please, no. Jeg har ikke overhovedet. Jeg har en gave fra guderne. Who is sweet? This apple? Well, it's them. No! No! What are you doing? Not for me, Da-da! Da. It's cold. It's diamond. My head there. Is my campfire there? No, please no. No. It's please no. What are you doing? My jumping out of here. Jeg har noget bare kød. Hvad? Hvad? Ja. Jeg fik I'm jumping out. Oh, it's cactus. Is my jumping there? Yeah. It's cactus. My jump? It's no jump. It's no, I'm happy cactus. Is cactus here? What is you doing? Why is cactus? Oh, no, dude, hello. Is cactus there? Is cactus there?
No, no, it's Cactus Deer. Oh, thank. More cactus. It's Chusik. I'm back. I'm Chusik. Fly pick. Do not reply. What? You have to fly? My can fly is cactus. My can got fly. My can not fly. Cactus. Cabbage. Sponge. Why is Raven Tuckles? What is tackles? Tackles. Oh, it's cactus. It's my drumming. No, I have cactus. This cactus deer. A cactus deer? Oh, cactus deer, come on, please. Yeah, cactus deer. No, why? Yeah, cactus there. Yeah, cactus. And what? Cactus. Now, cactus there is cactus here. More cactus. You can eat my what? It's war. It's cobblestone, didn't we, John? Is cobblestone generation? Is you have this? No, is you have the block? Is no. Is you have this block? You have the block? Everyone can fly. And everyone can fly. What? It's easy, dude. Okay, we pause.
Ja, okay, jeg skal fandme noget vand. Du fandme noget vand og slår af. No, please, no, no, my head is cut. Oh. Is she serious? Is the cactus full? Is this... Is can you please talk fancy? What? Huh? Is you take to me? What? Yeah. It's me. My head to catch. No. Who is Walla? Ouch! Bye-bye. My life. My head catches. Please stop. My head catches. No. What are you fucking doing? What? You're not affording. Okay. Hello. Is him? Hello. Do you hear me? Is him not affording? Am I hooked this block? Him not affording. Why? Is him hagel? Him not affording. Is him fly? Is him fly? Just fly him. It's cactus. It's raining apples. Yeah, bye bye. So confetti, right? What? Is you hanging? You hanging? You can fly? It's over. Oh, why? You know me? My lady. Smoking some crops. What is your place? Are you serious? Yes. Are you serious? No, I'm thinking. Are you serious? No, it's because you're making a ladder. Bye bye. Oh, you left them. Go back, put guns, smoke some cracks. Marcus? Okay, we'll go to the next one. My pants fly! I can fly! Fly? You should fly? You should punch me? Fly? You fly! Whee! Why? Let's go! It's one! One bitch! One! One! Faster! Are you serious? It's him fly! Fly! No! Is my coming to you? No! Is my video XP? No. I'm going creative. It's right there.
sorry. Bye bye. Bye bye. Why? It's my show. It's my dad, my dad, my dad, my dad. Hello. Is this a strong deal? Wee! There's no. My hat is very good day. It's good, good day. Let's have a good day. He is so rich. What? It's good. It's my half English. Why? No, no, please no. Please no. Did you know? It's please no. What is this? What is this? Your mama. What is this right there? Your picture. What is this? Is your bag? It's dead. It's not what my punch my son, my why not spawn there? Why not spawn with you? Why not spawn with you? Bitch. You should not can teleport me to you. You not can teleport me. Is my going? Is it not considered public to you? Well, okay. You not can do. Why then? If you not can teleport me to you, if you not can this. If you can this, you hate her. You can teleport. Why is you teleport me?
Look into the pod to me. You're gonna die. What? Okay. Is you dead? Mm-hmm. Why is you cat? Is you cat? Is you cat? It's not my cat. It's my. I am out of detail. Is you out of detail? It's my fish. It's my fish. My fish. My fish. Fish. Fish, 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 fish. My fish dead. No. My cat. I'm a banana. I'm banana. Is you kidding me? I'm leaving. Is you kidding me? Okay. And why you say okay? I'm a nose. What? I'm a bird. Well, it's fish. Why is fish? Hello. What? Hello. I'm a ghost. A ghost! Oh no! It's ghost! No, please, no ghost! No! This go very, very so long. You should have this ghost. You're not gonna get my. No, please, no ghost! No ghost! No ghost, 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 what? No, please, please, no, please, no, no, please. My name. No. Why? What are you saying? Did you kick my body? I kick you for body. Yeah, I kick you. It's no, you. Is your friend is good to Eva? Is you good to Eva? Is your friend good to Eva? I'm a ghost, really. Why you ghost? No. Yo. I'm invisible. I not can hear you. Okay, is my tape Danish or am I saying English? And they're playing with me. Why is my brunch due? And my friend is in Wales? No, why is in Wales? Interesting. It's in A-S-X-S. Okay. Not too sick, guys. It's, okay.
Well, it's green. Green? It's green. It's green. Wait, oh, are you down? No, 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 no. No, hide and seek. Hide and seek. Hello. Hej, så. Man bare spørger, er det en dreng eller pige, eller der er inde på din bane? Vil du være sød og invitere mig til party? Hvad er der en dreng, du lige færdes? Er det der så en dreng eller pige? Det er en dreng. Hvorfor har han så ikke pigeskin på? Nej, det er pige, det er pige. Hvorfor? Hvis det vil sige, at jeg kom til at se... Wow! It's very, very... Dumb herres. Dumb. Hvad laver du? Hello, host. You kill me? You kill me? Og kan du invitere hende til partiet? Hvad? Kan du invitere hende til partiet? Nej, nej. Og hun er også ikke. Du kommer tæt på mig, jeg smutter den her. I den her busk her, hvis du kommer tæt på mig. Okay, du skal lige ned og se på mig. Hvad? Der står en nut her. Der er ikke noget sten her. Og her. Her er sten. Bare mine. Bare på. Og hvis det er, det ikke er sten, så kan du mine den her. Au! Har du en prison? Ja. Har jeg været inde på den prison før? Ja. Du, hvad hedder den? Den hedder... Ups, det var legit. Hvor mange sten har du? Okay, var det ikke der, hvor... Ej, jeg tror ikke, det var der, hvor folk, de der nogle andre, de skulle synge for dig. Sådan. Så har så skal du vælge dig. Det var den før. Hvad? Ja. Var hende der? Og hende der er inde i dit server, var hun noget til det? Det er hende, der er med i. Altså, vi prøvede at score hende. Prøv lige give mig sten. Okay, hvad får det her? Vi prøvede at score hende. Det var ikke mig, der prøvede at skrive. Nej, men mig og Noah, Victor og andre, vi prøvede at skrive hende. Det er jeg går og banker. Bare mine videre, bare mine. Jeg går og banker. Bare mine i mit hus.
Når jeg råber banker på en tør dør. Hvad, hvad, hvad? Okay, så kom du ud. Kom ned tre. Okay. Banker på en stør. Nej, stop nu. Nu smækker døren i hovedet på mig. Så kom og bo sammen med mig. Hvad? Hvis jeg lige til hende, der snakker okay, der er just. The dirt lot is good, is my what my friend. Why? I'm not. Where? I don't know. It's in there. It's spider. I don't know. I prank him. Hun smækker døren i hovedet på mig. Jeg har lige sagt, at hun er fuldstændig med. Og kom hjem til mig. Jeg vil give hende noget. Banke, banke. Wait. Who's my little guy? Look at the finger.
Oh no. Oh no, it's him coming. Oh no. You kneel on me. Come, sir. Burn down, kneel on me. What? You're slamming for them now. Who are me? This is the best in the right to gamble days. Yeah, I'm not just going to gamble days. Jeg prøvede at give hende mad før, men hun gad ikke. Hun sagde, at jeg skulle ud af sit tid. Men jeg har ikke nogen stensværd. Nej, en sten øks, en sten pickaxe. Men jeg har noget tre stykker sten. Vil du godt lave en sten pickaxe til mig? Ja, det gør jeg. Hej dog. Men jeg sidder med den. Jeg siger bare hej dog. Men jeg kan godt klappe den. Det er min øvrigt, jeg kan ikke gøre det før. Jeg kan godt klappe den. Nej, du må ikke slå den. Nej, klappe den sådan. Klappe. Ja. Klap. Vil du have noget mad? Det kan godt lide. Den kan ikke lide seeds. Jo. Hej. Hvad skal du have med? Jeg kan prøve at kigge på det, du siger. Det er dejligt. Jeg giver den noget grisekød. Ja. Den er faktisk en meget grisekød. Så stikker jeg det. Så kan jeg også noget til dig. Her. Mig, hvis man... Jeg laver også din år. Hallo. Jeg er færdig med mine. Jeg har noget meget godt til dig, min her. Ja, så mange sten, og så har jeg der. Det tjener meget. Det tjener to af de her. Det tjener to af de her sten. Bacon. Bacon. Satan! Hed den der? Nej, det var bare sådan i virkeligheden. Jeg står og kaster rundt med min kakao lige nu. Og jeg, første gang, så var det, at jeg kom til at tabe den. Så røg den ned lige så hårdt på mine knogler. Nej, not have. Is you dog? Jeg tør ikke gå ud. Hvorfor? Jeg er bange for, hun kommer. Vi skal snakke med hende. Jeg har ikke lyst. Jeg har ikke lyst.
It's water, not has this water. Okay, yes. Oh, no. Oh, no. Er hun her nu? Okay,
på to nye plan. Nu kan jeg sur. Det er dumt. Det er hende. Ikke stoppe. Jeg skal bare gå op. Jeg skal give dig bark, dejle. Jeg skal give dig bark. Jeg skal give dig bark, du. Vil du have et æble? Vil du have et æble? Oh, no, please, no, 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 no! What are you doing, doggy? I'll kill him, doggy. Don't, doggy. Why is hello? Hvem har blokket det af min mor? Det har jeg. Stop. Jeg var bange. Til et hus, men at døren står åben.
Sabrund. Sabrund. Jeg ved ikke, hvad så det gør. Sådan hed. Ja. Hvor er Storby der? Storby. Storby der. Is water? Stop. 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 Nej! Hun er bare været i hendes hus. Jeg er bange for, at hun slår mig ihjel, for jeg står inde i hendes hus, og hun kigger på mig. Hun har et køb i en hånd. Jeg tager en sult med ud. Jeg har sat hendes stokser. Jeg sover i en seng. Hvad? Jeg sover i en seng. Det gør du ikke. Ja, kom nu. Au. Hej, nu bygger jeg på en arhus. Jamen, han lige var, fordi han slår mig ihjel. Han slår mig ud bare, fordi jeg... Jeg prøvede bare at sove i det. Det var faktisk ikke mening. Jeg har faktisk slæbt i mig meget, meget. Og så lige var han. Og han smidt mig ud. Jeg synes, det bare kan gå okay. Men det er så bad boy. It's so much. Oh, magic. Little magic. Come to my head.
Så ingen der gider at spille med mig, når han træffer tænder på kaj, hej, hej, dig. Så sagde jeg bare, ved du hvad, på kaj, det er faktisk lidt usund. It's pink. Flash. Why? My heart there. Smash. Det er der. This part is free. I said, hey, my body, did I feel a little bit real?
Wait.
arm kæb. Rico. Rico, hallo. Rico, hallo. Komm, komm, komm. Rico, komm. Komm, komm. Komm her. Rico, film mal. Komm her. Du bleibst kicken, du bist so nah. Komm her. Go, Bella. Komm da. You scared right now. Thank you.
Østeuropa. Er det det? Eller er i Østeuropa? Jeg gider! Okay, hvem, der skulle stå
Der skulle stå mad. Jeg skulle ud og få noget at spise. Ja, og så skulle jeg food. Og det var derfor, jeg kiggede og slagte den ris. Det ved jeg ikke. Jeg er ordblind, så jeg ved ikke, hvad jeg skriver. Kender du det? Nej, det tror jeg ikke. Kan jeg ikke bare lade dig på en bøde? Hvilken bøde? Oh, hey, du er kredit. Han råkner! Hvorfor kan jeg ikke slå nogen? Yes. Kan jeg bare bedre det? Sådan her, så er det Johnny Parlo. Joy! Party! Han tror helt sikkert, nej, jeg vil ikke. Jeg skal fandme ikke. Jeg skal vise jer, hvordan man skriver noget rigtig godt. Kan du se op på det træ, du har fjernet? Jeg tror ikke, jeg vender med ham der. Jeg vender med ham. Jeg tager alt fra deres chest, nu de opdager det. Så der er bog, og der er noget jern. Det vigtigste, hvad jeg har brug for, det er den her. Nej. Det er den her. Det vil ikke være, gør det. Det vil ikke være, gør det. Jeg planer det hele sammen. Hej. Jeg er ikke venlig. Kan du gøre, hvad jeg har taget? Er du venner med Andreas?
Svar os, eller hvis man ud af pejlet. Det er det, jeg vil have det, jeg vil have det. Svar! Gider du svar? Det er sådan, sådan lyder han også, sådan lyder du også, når du skulle sige. Han har ikke givet svar dig i dag. Jeg har faktisk hvad man kan, hvad kan man kalde det, en farmer. En hugger eller sådan noget. Ja,
søde bær. Kan vi bruge dem? Hvad hedder du på engelsk? Ja. Drenge, jeg vil spille dig. Så jeg tager lige til aftensmål. Jamen lidt. Okay? Ja, jo. Hvad hedder du? Jeg vil ikke spille efter aftensmål. Så jeg fik spille efter aftensmål. Farmer. Jeg ser bare Netflix. Og vi prøver at høre, hvad det hedder på engelsk. Farmer. Her. Hvad skal man oversætte? Har du brug for noget træ? Jeg har 39. Ja. Hvor er du? Skovhugger. Ja, her. Lumberjack. Is it lumberjack? Is it the skovhugger? Kan vi bruge dem der? Min telefon siger, hvis man skal sige skovhugger på engelsk, så er det lumberjack. Ja, det ved jeg. Ja, fedt. Har du en ny øks? Hvad? Nej, jeg vil ikke have mere. Nej, det er heldigt, at jeg vil sige ja. Du må altså ikke blive så sur. Her, tag en plomst, den kan godt gøre dig til ro. Til ro. Nej. Kom, tak. Han er ikke en plomst. Hvem er du? Hvem er du, ja?
Svar mig. Svar mig, hej. Jeg beder min ven om at få... Hvad? Jeg skal spise. Sorry. To up you to the light and pump it a fat bit. And I would like my to add a bit the light. You know my like my to up you in my life. It's animated features. The pin. Ooh! It's not the nightmare to survive you in my eye. It's not the nightmare for you to add you to the eye. It's not the nightmare. It's not the nightmare for you to add you to the eye. And if we end. You. Don't my nightmares is too much for feel five. And if the end. Hey, got Creeper. It's spell of. Don't creeper. Creeper crept in there. So it must sit there. Det er stærkt, når de der hopper, eller hvad? Nå, ikke mindre. Ja, det er bra. And don't like me to love you for at the happy end. You don't like me to love you for for life. My fish. And it appear and there's a nice me. And on the night we teach you I pee. And on the night we teach you love is in I. Love is a bitch it's my life is. You know my life is such a lot. You don't know my life. You don't like me.
Men fordi du er min ven, så må du godt lige komme ind og kigge. Jeg slår lige alarmen fra. Altså. Fra. Så. Men det blå her, what the fuck?
Det er bare til at advare sig, at du ikke skal gå over det røde. Ja, jeg ved det. Du vil vise dig en sæde, og du råber for. Jeg har to. Nej, jeg går ikke over det røde. Der er bare vand. Jeg har 2,5 liter tilbage. Se. Den sæde bliver vi nok nødt til at konfiskere. Hvad skete? Jeg vil ikke vide, hvad skete der. Nej, det vil jeg heller ikke. Hvis jeg siger, hvis du opfører dig ordentligt på den her pøsen, ikke? Har du set den der dør, der er lukket af? Hvis du vil have den sæde, ja. Hvis du opfører dig ordentligt, så prøv at komme her. Det kan hvis du opfører dig ordentligt. Ja, det er meget til, at du opfører dig ordentligt. Jeg tror bare, at jeg sidder stille. Altså, du kan også bare få sæde herinde. Ja, det synes, jeg holder mig væk. Jeg holder mig væk, for jeg tæller, jeg går ind på den. Hallo. Nej, men du, det er kun min tæppe, der er noget ved, ikke andres. Jeg kan kun have tæppe, jeg kan drikke. Nej, men du kan jo nok... Rebo, den er blot, den er lidt fucked up. Nu er det ikke fucked up, man. Nå, jeg skal lige skaffe en indertøks til mig selv. Hvad skal jeg lige have? Noobkit. Ej, nu hvad? Hvad? Der er forkert noobkit for helvede. Hvis jeg bliver slået af et svær, så er jeg død med det. Nej, du ikke. Jeg skal lige se. Jo. Jo, vi har to. Jeg har... Hvad? Tag det startkit. Jeg kan ikke gå ind på den. Nå, nej. Hvad da? Så er det mad. Åh, oh, fuck, der er mad. Nå, en dude herovre er min. Okay, prøv lige at stå helt stille. Vil du ud i det frie? Det her opdagede jeg først, når jeg kom ind på min prison. Herom, det der mine. No pp. Ja. Og det sorte må du ikke gå ind i, det kom ejeren. Kunne du ikke advare mig om, at det er faktisk sådan? Ja, og sort er ejer, og blå det vart. Og gul det vip. Og rød det no pp. Okay. Jeg siger til dig, du må bevæge dig. Okay. Nej. Hold kæft dig der. Du fatter ikke noget. Stå stille. Jeg siger til dig, du må bevæge dig. Nej. Hvad? To sekunder. Nej. Prøv at hoppe igennem denne her. Nu. Hop igennem den. Det kan du ikke vel. Nej. Så hugger jeg denne her. Og den der. Jeg har ikke noget tøj på. Jeg står fast. En pøs med dig igen. Uff. Du skulle ikke få med dig, men jeg tror, at jeg må til den. Det var meningen.
Nå nej, du skal lige have valgt en celle. Herover har vi de lidt store celler. Her har vi små. Oh my god, hvorfor bare ikke op i først? Altså, du kan godt få sådan en her celle. I can't see shit. Og så kan du... nej. Nu. Altså, du må godt få den lidt stor, hvis det er. Vil du godt det? Jamen, det skal du tage dig af. Det er bare mine venner. Jeg kan bare kigge. Ja. Kan jeg komme ind på igen? Ja. Hvad er det? Isbil er her, men jeg skal ikke lide. Du skal over til en mere. Du kan bare tage din regn her til os. Ej, det kan jeg ikke. Nu kan jeg også spille. Okay. Som jeg gør. Jeg vil mene. Så må du ikke lige kigge igennem din dør. Ja, så. Har vi noget sten? Det kan stå, hvor der er sten. Sten er i minen. Hvor bliver jeg tanket eller ikke? Og jeg behøver ikke at vifle minen. Hvor stor er min? Det kan du finde ud af. Den er uendelig. Den er uendelig lang, så jeg behøver ikke at refill. Den er helt nede til jordens ende. Hvorfor har man... Hvorfor er det... Hvad kan man bruge sten til? Sten til at lave tools. Wow. Det er også diamant, der gælder min, er det også? Jo, helt nede i bunden. Hvorfor skal jeg gå hen i bunden? Kan man ikke bare hamle i bunden, der er vand i... jo, det kan faktisk godt. Jo. Uff! Var du til på at ramme noget? Nej, der er bare vand. Reko? Ja? Jamen, jeg tager lidt fra. Og hvad? Ja, jeg tror, der var noget, der var overhovedet. Det er så værdigt. Nej, jeg skulle ligesom bruge det op i min hjern. Uff. Hvad? What? What the fuck? Kan jeg få... Altså, du kan få det gang, jeg har her med... Det var okay, jeg ikke til at lave. Men hvad? Hvad tror du, du kunne da? Kan jeg stoppe en? Og der var den. Jeg tror lige, hvor fanden er din sæde? Kan jeg få en furnas? Ikke lige nu, jeg er i gang med at lave din sæde. Hvad er visker du? Det ved jeg ikke sige. Du må faktisk være for steder, man kan tale. Åh ja. Altså, du kan bygge et crafting table. Men når råd kan man købe magt? Ja. Det er rent. Så skal jeg vist have min måde. Du kan også købe VIP. Du kan også købe VIP. Hvad koster det her emeralder eller noget? Emeralder eller diamonds? Hvad bestemmer du? Emeralder eller diamonds? Jeg
tager mig en mineral, så skal man bruge diamant. Nej, ja. Du kan også bruge jern. Ja, altså man kan bruge jern til det. Jeg ved, hvad jeg mener. Hun har ikke noget at tage på. I don't wanna fucking die. Not fucking die. Hvad er det? Kunne du høre ham til den anden mand, der sur? Hørte du ham til den anden, der sur? Han lige blivet sådan. Ja. Ja, så længe vi husker selv om hvad. Ret. Nu faldt det mig. Mine? Ret. Hørte mig? Der er ikke sgu mine rep, men jeg tror, han mener Minecraft. Jeg er god til Minecraft. Det var fucking ikke her. Der var en eller anden, der skrev på min YouTube-video. Ja. Nej, du skal skrive dit navn på døren. Nå, det er din sæde. Skriv dit navn. Hvad var det for noget? Skal jeg skrive hele mit rigtige navn? Bare den sådan. Jeg skal jo ikke. Ja. Har du skrevet det? Kom nu. Vil du ikke have det sæde? Jo. Du sagde big? Er du sikker på, at det er det store dig? Er det ikke stort nok? Rico! Nå? Jeg fuckede op. Hvad? Hvad så? Jeg kom til at sende min fælles forkert sted. Jeg kan godt hjælpe dig. Ja, jeg fik den taget igen. Hvorfor kan du ikke lære, at jeg skal sætte dem? Jeg har fået godt nu. Bare hop det sidste, så får du penge. Skål, svær og økse.
Skal hvad? Okay. Du kan bare tage jer af for det. Imens mennesker er nede, og jeg er mig, der er nede. Jamen. Au! Åh. Åh. Hej, jeg er der joinet. Hej. Hvad må jeg lave mig? Ja. Hvad? Ja, det må du gøre. Hvad? Det må han da gøre. Tak, Rekord. Du kan ikke få 4 stykker jern. Jeg har ikke... Hej! Hej, hej. Må jeg spørge dig noget? Må jeg spørge... Hold kæft, må jeg spørge dig noget? Ja. Ja. Har du været på en pøsten før? Nej. Så har du prøvet at være det nu. Lad være, du må ikke pille tingene. Tag din fucking ting, og så sæt på jorden! Hvad? Nej, du kan! Skal vi gøre sådan der? Tag din ting! Og så... Hvem spiller du til? Det er til ham der. What? Jamen, så lige med mine! Altså, jeg har godt hjulpet dig med at mene. Nej, det var bare for... Jeg kan også lige nå at finde noget af. Jeg har sådan noget meget. Altså, bare hop ned, kammerat. Du kan købe mig som bodyguard. Så jeg gør alt, hvad du siger, hvis du køber mig en bolle. Hvor har du stoppet penge? Jeg ved ikke, hvor meget jeg giver dig. Jeg giver dig bare ikke. Altså, jeg skal nok give dig... Okay, vil du have en bodyguard, eller hvad vil du have? En bodyguard? Jeg vil ikke melde dig til. Vil du have en bodyguard? Jeg vil ikke melde dig til. Vil du? Ja. Okay. Så bliver det bare sådan... Jeg giver mig lige med noget, jeg skal lige spise mig. Jeg spiser lige noget... Okay? Jeg bygger en stack igen. Nu er jeg din bodyguard. Så nu kan du gøre... Nu kan du sige alt, hvad jeg skal. Undtagen at smide folk ud og det. Vil du så gerne gå hen og lave min... Hvad er det, man sælger guld? Et bar, så lige jeg tror, der skal lige gøre noget... Nej, du skal ikke købe det. Du får den gratis. Kan du få det? Jeg tror, der skal lige gøre noget, så jeg kan beskytte min chef. Så, nu kan jeg beskytte min chef. Lige meget hvad. Chef, hvad var det, du sagde? Kan jeg få en tælle? Ja, kan du få en tælle? Det er bare ikke tællerne! Kammerat. Herovre er du med, stiller kammerat. Du kan få den her skovtælle. For helvede, sorry! It's so sorry. Du er til ham her. Rico! Ja! Ud! Du må gerne komme over til mig, mens det er helt fisk i dit sæder. Men hvis du tager noget hen, siger jeg det så, og så får du søsmark. Hvad siger du til? Hvad siger du til mig? Jeg er enig. Hvis du sætter min... Hvis du sætter min fucking jern, min fucking guld, så bliver jeg dig, så dør du, men vi vil spise jer. Så fucking dør du, når vi mister jer og spiser pandekager.
Prøv lige at gå herover, ja. Prøv lige at gå herover. Stå derinde. Rico, jeg har ham herinde. Okay, godt. Du må fuck holde og kigge. Før vi har fundet ud af, hvem du bor, og hvor du er. Du er lige her, men okay. Rico? Hvad? Ja. Vil du holde øje med den der? Den der? Fordi så får han lov at komme ud, og hvis han gør noget funny i vestet, så ved du, hvad du gør. Så nakker vi ham. Ja, så nakker du ham bare. Ja, jeg skal lige have med ham. Han går ud og siger, nej, du kommer tilbage! Du kommer tilbage! Kom tilbage! Du skal ikke prøve at hoppe dig ud af min celle. Vores celle. Prøver du at hoppe dig ud af min celle, hva'? Ja, hva'? Ved du, jeg kan sige det, jeg så, hvor du gik hen. Den gik ind i sin celle, kom ja. Her. Prøv at hoppe. Get him, bro. You go down. You still do. Rico, gå over til din celle. Mig så? Ja, din celle. Okay, sø. Og så vil jeg arbejde. Jeg hader det her! Rico, prøv lige at komme udenfor bare. Jamen, det er mere, jeg skal tabletere ham, og så kan jeg så... Her, skriv dit navn på døren, kammerat. Ja, Rico, kan jeg lide det? Tak. Så fedt. Jeg kan ikke kunne nu, når jeg har... Emeralden. Det er flere emeralder, end du prøver at få det i løbet. Tror du så, du kunne give mig noget varmere? Hvad? Hvad med dig, mor? Ja. Altså, du kan bede om, at jeg er din bodyguard, så jeg skal ikke gøre, hvad du siger. Rico, jeg skal bruge dit hjerte. Hvad er der? Vent, det er derfor. Nej, det er derfor. Kan du ikke tjarte den her? Jeg har godt i tjarten. Kan du godt lave en enchanted diamond? Enchanted øks og en enchanted pickaxe. Er det det? Ja. Okay, chef. Ja, hvis chef, do not kick is this. Okay. In the mine, eller? Yes, chef. It's just a lot. Jeg henter lige Okay, boss. It's boss, come to me, boss. Boss, it's you have this. Giv ham den der, giv ham det der. Can you see for your tool? It's on, ready, it's charmed. Ja, det er charmed. Yes. Rico, jeg tror, du er charmed, det var lidt for meget. Jeg tror, du var Ash, no! Ja, okay. My, it's my heft, it's... No, kick, jeg my heft. Jeg har så mange af de bøger på kick. Du må ikke tage noget på at kigge i den her shulkerbox. Oh my god! På at kigge i den her shulkerbox. Jeg bliver sgu da rig på ingen tid! På at kigge i den her shulkerbox.
Og du må ikke tage noget. Okay, det er bare lidt. Reko? Hvad? Hvor meget har det en vildepine kostet? Nu når du har mig som gunguard, så er det faktisk gratis for dig. Hvad med at betale dig sådan lidt for stats? Kost hvad? Jeg gør sådan her. Prøv at se her. Nu tager du dem lidt her. Ja. Hvad så? Tror det er nok? Ja, det er nok. Jeg kan godt tage mig hjemme og røde dig. Der er her, Rico. Hey. Tidlig start for ham. Det er bare en lille pære for mig, Tom. Okay, det siger jeg. Men han må ikke lade ham over. Det er kun starterpenge, men jeg må ikke bruge dem. Jeg skal gemme dem. Det er starterpenge fra chef af til dig, til starterpenge, kammerat. Det kan jeg godt få noget. Hvad vil du have, chef? En tjertet skov, når man får det, og så er jeg ikke. Vil du have en tjertet skov, når en tjertet svær, hvad? Ja. Okay. Er du sikker, chef? Ja. Okay. Jeg er bare lige ved at fremkasse, at vi har lige ud i det. Så. Jeg er rig på ingen tid. Chef. Jeg kan bare sige, at jeg er den rigeste. Hallo, chef. It's back. Okay. Du er den rigeste. Du har mig som dollar. Nå, jeg er rig på det. What? Jeg er rig på. What? Den er til ham. Jeg kan få nogle blank kort, hvis jeg skulle gøre. Sådan der, og det her kan jeg måske få. Og her, Rico, her er din løn. Tak. Hvor meget løn? Nej, jeg vil give mig til arbejde videre. Du kan godt se at komme op. Jeg vil ikke. Det her er fra min chef af. Har du kommet op derfra? Mig? Nej, det er ham der. Den anden her er lige rødt kommet. Det er fra min chef. Nå, jeg prøver lige noget her. Og det er også fra min chef. Fordi jeg, det er til dig, fordi jeg er så rig. Chef, jeg går op i vagt af døren. Hvor står jeg? Ja, kan jeg få et glas til siden af Hvad? Hvad er den bedste celle, man kan få? Vil du se den bedste celle? Giv mig lige et minut. Om det er den, du allerede har, men kan jeg faktisk ikke gøre den hurtigere? Altså, hvad betyder det? Cool? Hvad? Det er cool, altså sæppe ud. Nå, det er VIP. Hvad betyder det? Nå, det er VIP, det kan du også godt få gratis. Ja, det er det, jeg gerne vil have. Så vil... Jeg vil gerne... Ja, nej, kom lige. Nej, vent, lad mig lige tage mig ind. Jamen, jeg skal lige tage nu. Okay. Kom, her, jeg har noget at tage med dig. Eller, Spars. Vil du skrive det der? Get the fuck away. Skid! Hvor er? S der.
there. You're going back for my boss! Going away from my boss! Were you going away from my boss? Yeah, go ahead and hit him and knock that window and it's gonna be the game attack. Okay, there's boss. You'll have folks call it to the deputy and say, look, come on, leave! You got the sword? You have to send it all to... What, is boss? No, no, I have it too. Okay, boss. Balancing them to the... Boss? Is boss? Kid, is this chest? Boss, come to me, boss. Why? Why, come on, Tim? Why, you going out in your soul? Yeah, my mouth. Is boss? Fucking dance. Yes? Come to me. Yeah, okay. It's my find is very, very so hard. Is why you have this blue man and a red man here. It's my check this man. Why is this here? What the fuck? Give it a good turn. Oh, it bust. What is this? Ah, I got this. Hey! Oh, sorry, bus. I'm typical to do it. I want to have it so I can inside. Why, bus? Can you have some more? Put my little castle or something like this. Class. Is you have the class? Oh, I have a farm. And why are you farm? Feed the animals. What? You have to feed my animals. You have to what? You have to feed fucking animals. What? Why is this free fucking animal? What? Give him some food. Give my peasant some food. It's what? Actually, little man, tell him to find me, and let me stay with him. And let me stay with him. Hey, come here! Wait! Stop! There, stop! You come to me. You phoning me! You fucking phoning me, bitch! I gotta send this thing to your makeup now. You fucking phoning me! Well? You are fucking this, my friend. You please, hey, are you? You there? Is you there? You there phoning me? You phoning me? You fucking phoning me, I'm saying this. Hello, boss? I have not been following me. You go this way. No, yes, no. Go after me. Come to me. You go. Why? This fucking bitch. I'm fucking headpin. Is them heads here? It matter. You go out there. Do not can go free. Okay. See, boss. Stop. Stop. Why is boss? Go. Lego. What, boss? You going to fight? Hey, remember like the diamond? I don't know. Is that? Yeah, falling him here! Falling him here! You're falling me there, him! You're falling me! Oh my god, him is stupid! Why are you going there? There, I'm there, bitch! Yeah,
Sorry, Beth, my hugging. Boss? Yeah, come again. I'll go there. Boom! What is him hanging? Bomb? Fish? Bomb! What is hanging? What? Fish bomb! Hey, Rigo. Hello. Hi. Oh, it's long. It's that. Rigo. What? Good. It's long. It's him. Why? It's him so long. Like, dying of cinema, I didn't know. Oh my god, sorry that I don't listen to my venom morning. I hate chatting. Friends. Oh, I don't listen to my venom morning. What the fuck? I don't know. No. Det är din, Rico. Va? Kan du gräva det här till en hotdog? Va? Kan du gräva det här till en hotdog? Hotdogs? Vad är det du klappar då? Hvad er det for din tunnel? Det er mine. Og giver du sætte nogle emeralder? Der er emeralder. Ja, vil du fylde den op med emeralder? Jeg behøver ikke at fylde den op. Den er uendelig. Kan du komme ind i mit telt? Kan du ikke pege med dig? Du har sendt mig til bændemorning. Hvorfor? Fordi jeg ikke gerne vil. Jeg har taget det, jeg skal lige snakke med dig. Jeg skal lige snakke med dig. Ja, min far skal lige snakke med mig. Hvad er det, hey, kom her. Hallo, drop alle de ting, du har taget. Kan jeg ikke tage noget? Nå, men du skal ikke komme ind i min celle. Lego, du har ikke noget med det. Nej, det har jeg faktisk ikke. Og Tobi, der er en af joiner. Har sagde det ikke, jeg vil have god. Hej, Nico. Nu går du snart, det kun er mig, der kommer ind. Jeg skal se min far på. Hej, Nico. Du har i hvert fald været god med. Hvad skal jeg lave, Nico? Ja. Jeg skal lige tage mig ind. Hvad har jeg sagt om at komme ind i min celle? Hvad har vi, Luca?
Jeg sagde, at Viggo, han var super god, fordi han har klaret sig godt til at være engelsk. Jeg ved ikke, hvad han er med mit problem, det er, at hvad kan man sige, jeg kan ikke bruge crafting table, eller døre, eller sådan noget, jeg kan skrive på måde af det. Det er fordi, han har ikke fikset det endnu. Nå. Han har ikke gjort, som du kan. Men skal jeg vise dig noget? Hvor kan du skal lige lave dig? Prøv at kigge i den kiste lige der. Sådan snakker vi ikke. Det kan jeg ikke. Ja, men den er fuld af diamanter. Og jeg mener diamanter. Så er det altså, at jeg skulle komme ind og fodre dine dyr. Ja, du må gerne fodre dyrene. Nå jo, det er dyr. Ja. Get down, hjælp her. Please go out here. Du får ikke komme her. Please go out. Nå, du kan se det her, det går helt op. Ringo. It's boss. It's them. It's go out. Kan du gøre for ham, der han kan åbne chest? Hvad er det? Boss. Ring. Ja. Is them go there, eller is them worldwide here? Is you go please. Nej, du skal ikke kigge den chest der. Jeg har sendt ham en vej, men... Den her, jeg står ved. Please go out. Send dig på den fem, du ved. Den her, jeg står ved. Den her, jeg skal bare kigge. Må jeg bare kigge i, jeg har ikke noget, jeg har ikke flashen. No! Åh, men jeg skal lige finde Christmas igen. Jeg har en spottegang. Der, hvis du rører min chef, kom efter dig. Jeg har en spottegang. Hallo, kan jeg sagt, at jeg ikke bo sammen med mig? Nå. Jeg kan overhovedet smøre noget, eller du er åbent dør. Her, Tobi. Oh, you go away from my soul. Du fucking torch. Sandra, vil du være med mig her? Jeg er den eneste af dig selv. Og du må få mange ting. Rigo! What? Jernting. Sandra. Why is Jernting?
Okay. Hvad skal fem jern til? Fem jern? Hvad er bedst, Mikkel? Hvordan kan jeg få lummer? Hvordan kan jeg få mit tablet så god? Boss, is here. Boss, there. To you. Giv det der til den anden der. Ham? Ikke Sander. Ham? No, ham. Toby, if you have this. Oh, that one. Rico, and try to get that. Oh, it's this. Hvordan får man i sit hus? Okay, det her er why you say, boss? Why you say? Is all hiders kæft? Mikkel, hold kæft, pisse! Why you say, boss? Hvorfor? Two cells? Okay, boss. Is it... No. Why is this here? Jeg vil gerne bo i mit opkørsel. Ja, så skal du bare hen. Ja. Torfi. Hvorfor har du tomt? Er det kun dig, der kan åbne døren? Og brænden. Det er mig. Ja. Det er mig, der har... Det er ham, der har ansat mig som hans bodyguard. Og han er min boss. Ja, jeg skal få noget af mig. Jeg åbner lige ved, så du kan... Oh, why do you do my bitch? You go ahead, why do you stop? Hvem er det her? Nej, du skal ikke gå ned. Men hvem er det, du skal ikke nå navn? Why is going? Please? Please, not going is why is going? Why? Hold jeres kæft. Eller så bliver I straffet. Er Rico? Why? Kan jeg godt være vagt? You should have the bodyguard som vagt. Nej, men jeg vil gerne selv være vagt, så prøver du ikke at være vagt. Why? Okay. Jeg vil betale for det. As you not betale for det, as you have det, as you still have this sword, as you walked, but it walked, up. Men ikke? Men du skal udenfor, der bare ind i alt det udenfor. It's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvorfor kan du trække henne? Anna, as you have this, kan du have den? Hold kæft! Vil du have den selv imens du vagt? Ja, og jeg vil også gerne have en tid. Hvad hedder det? Hvad? Hvor er det her nævnt, Jens?
fuck, jeg elsker det her. Kan jeg betale for at få noget Peter, nej, Mikkel, hvorfor fuck, kan du ikke bare gå herned og få diamond gear? Ja, man må ikke lave diamond gear. Hvorfor er det bare de andre, du så? Må du gerne lave diamond gear? Ja! Hvorfor står du så? Er det ikke jeg tænker morgen? Jo, men alligevel må du stadig have det. Det er kun, hvis man bare ser det. Så skal du råbe det til ham. Jeg har snart en stack. Ej, okay, jeg har kun 29. Hvad gør I så, når farmen hernede bliver tømt? Så fylder han op. Kan man bare få en stack, der kan slå folk tilbage? Hvad så? Der er han nok væk. Ja, okay. Ej, så hvordan kom jeg på serveren, hvis du vil skrive mig, Mikkel? Det er kun officielt dig. Det er faktisk kun dig, der må det. Hvorfor? Mig? Det er også han selv. Ja! Ah, jeg går. Du ved, hvor jeg finder. Og nu officielt, så nu har Tobi lov til at komme ind herover til min magtsæl også. Han har fået lov, og ja. Så skal du bare sige til de andre vagter, hvis jeg ikke er på, når jeg sådan, hvis jeg må spise noget, at han har fået lov af dig. Ja. Tobi? Kom med. Her er jeres nye vagt. Hva? Okay. Kom. Ja. Hvem er Lino? Men hvorfor er jeg partyer? Jeg partyer. Sander, vi behøver ikke noget i dag. Du er en snat. Jo, så kan vi lave nyt kund. Hvad? Hvad? Ej. Der er Lino ikke, hvad? Hvad skete der? Jeg prøver at rundt på min server igen. Jeg ved ikke, hvad der skete, men jeg rundt bare lige pludselig over min Vil du have en robotsmål? Ja. Hvad? Hvad vil du have på? Jeg har det. Kom ud og kig. Jeg regner, jeg inviterer. Jeg kunne tage dig imod min venner, Monique. Jeg har taget imod den. Jeg inviterer jer igen. Her. Så jeg kan bare følge. Nej, jeg joiner op, så jeg skal deltage i session. Nå, okay, så bare join. Ja, ja. Sådan der. Ja, jeg har snart. Jeg har sikkert 20 stykker 3, så vi kan lave meget på det. Ja. Mega? Hvorfor tager du på en lavaspand? Den kan holde rigtig længe. Ej, der holder jeg ud igen. What? Ja. Hallo, Rico? Ja. Du må ønske, jeg lige ved. Nå, men jeg tror, det var dit net. Ellers går der en eller anden skridt. Jeg holder altså også. Jeg røg altså også ud af min bane. Okay. Kan du starte op igen? Ja, lad os starte. Okay. Hvordan bliver min vagt? Jeg kommer igen. Jeg kan ikke. Det var bare et spørgsmål. Hvad smidt ned igen? Hallo, vi kan jo en team, Rico. Er du gået igen der? Hello. Hello. Shut the fuck up. Hvem? The Beast YouTuber, fuck, shut the fuck up. What are you? The Beast, get the fuck up. You playing fuck with it. Yeah, I can. I'm gonna kick you, you little bitch. Fuck you. Sådan der. Han kan gå. Nej, jeg kan ikke gå.
Han gik så god, det er derfor, jeg siger ham. Jeg kan ikke. Åh, min øre, jeg får tinnitus. Hvorfor kan jeg ikke gøre det? Nej, men Ej, jeg bliver nødt til at lige at støtte. Men kan du gøre det med? Kan. Altså, jeg kan gøre det på min andre server, der virker bedre. Jeg gør det. Dig, Rico. Nej, jeg bliver nødt til at gøre det på min andre server, fordi at min person gør ikke at virke lige nu. Så du har en anden? Jeg har ikke en anden person, men jeg har en, sådan en halv by. Jeg kommer igennem. Ja, vi siger tak. Hello guys, skal vi ikke bare lade en van, hvor vi kan lave huset eller det der? Prøv at høre, jeg prøver på min kit på min p-søkker. Jeg har faktisk ikke på min kit på min p-søkker. Toby, jeg kan join dig nu. Så gør det. Nu skal du også have sød ved mig, for jeg var sød længe før. Så skal jeg lige komme ind med det. KPVP, hvad er det her? Jeg går ikke over. Corrupted. Lider du det lige? Nej. Jeg prøver lige at gå ud, og Rico, prøv lige at invitere mig til bejde efter. Ja. Hvad siger du? Så lige at teste mit net. Nå, det er ikke jeres net, det er online, der grønter ud. Ja, nu stopper du. Ham der smutter ud af den gruppe, der er så smutter du selv ud. Hvem er det, der sidder der? Jeg mener det, Rigo. Det er nu, altså du slår jeg helt ned for det. Jeg er ligeglad, hvem det er. Så smutter du ud af det der. Jeg gider ikke at høre på sådan en lort, det skal du heller ikke. Så må du finde nogle andre spil med. Ikke også? Jeg gider ikke at høre på sådan noget bræk der. Og det er ikke dig, der får skæld ud. Jeg siger det bare. Okay? Ja.
Og så sluk det der. Rico, det er ikke dig, der skal lukke. Jeg gider bare ikke høre det der, du skal heller ikke sidde og høre på sådan noget lort. Hvad? Jeg mener, det er bare så du ved, det er ikke dig, der skal lukke. Okay? Oh, God.